Den næste fællessang, den hylder også værdien af at kunne betragte med mere empatiske øjne og hjælpe hinanden og nogle af dem, vi holder af, med at acceptere, at vi hver især er mennesker, der gør det så godt vi kan med de ressourcer, vi har og den viden, vi har. Mange har dog en ret så benhård indre dommer, og det er en skam, fordi vi kan bruge rigtig meget tid på selvkritik. Faktisk oplever jeg, at nogle af de mest udtryksfulde mennesker, jeg har stødt på i mit liv, der er rigtig gode til at anerkende og tale andre op, det er nogle gange af dem, der er benhårde over for sig selv. De har en forestilling om, at perfektion er målet, og alt andet er for dårligt. Men perfektion og forestillingen om, at perfektion er mulig i alle ting, eller i mange ting, det er et tungt åg at bære i livet, og det er også lidt af en illusion. For år tilbage, der begyndte jeg at stille visse mennesker i mit liv følgende spørgsmål. Gad du egentlig at være veninde med en, der var perfekt? Og sjovt nok, så har alle siden da svaret nej, et rungende nej til det spørgsmål. Jeg tror, hvis vi var veninde eller ven med en, der var perfekt, eller følte sig perfekt for den sags skyld, så ville vi andre føle os utrolig uperfekte og forkerte og middelmådige og utilstrækkelige selv. Så måske er det faktisk meget godt, det her med, at vi tør stille vores uperfekthed til skue, at vi tør åbne op, at vi tør række ud, at vi tør bede om hjælp, og at vi også tør bede om andres perspektiv ind i situationer, hvor vi måske sidder lidt fast, eller sådan lidt rigide, lidt stivnet i vores egne billeder af, hvad der foregår. Som foredragsholder, der må jeg i hvert fald sige, at det er helt tydeligt for mig, at der, hvor jeg har den stærkeste forbindelse, den stærkeste forbundethed med publikum eller deltagerne, hvis det er en undervisningssituation, jamen det er der, hvor jeg tør dele ud af nogle af mine egne svagheder, og man så må sige, af min egen menneskelighed. Jeg siger gerne, at jeg jo, som alle kan se, har til gode at gro vinger, og det er faktisk meget centralt, når jeg formidler det, som jeg formidler. Jeg får at vide jævnligt, at mange mennesker godt kan føle sig forkerte i samspillet med eksperter, eller nogen, der har en viden, nogen, der formidler viden omkring et emne. Man kan godt ligesom føle, at her bliver sat nogle idealer op, og jeg kan jo så overhovedet ikke leve op til dem, og nu føler jeg mig dum og forkert. Hvor det, jeg synes, der er så vigtigt, det er, at vi alle sammen tør fremstå som bare helt almindelige, dødelige, og at vi faktisk finder en vigtig del af vores forbundethed i det her almen menneskelige. At vi alle sammen heldigvis er uden vinger og fjer, som vi skal synge om et lille øjeblik. Men jeg vil sige, at jeg turde ikke i starten. Altså, jeg har været selvstændig i omkring 16 år nu, og som foredragsholder har jeg vel været i gang i 7 år eller sådan noget i den dur, hvor jeg decideret har levet af det. Og i starten der virkede det sådan lidt farligt, eller lidt for skrøbeligt at stå der på en scene og skulle fortælle om nogle af de sider af mig selv, som jeg ikke nødvendigvis var pavestolt over. Men da jeg først begyndte at gøre det, så må jeg sige, så åbnede der sig også en helt anden form for rum. Og det, at folk har en oplevelse af, at de er i stue med et menneske, og ikke et eller andet, en figur, eller en rolle, eller en uniform, om man så må sige, altså en eller anden, en hul en. Men det faktisk er et menneske, der er kød og blod og fejltagelser og gode intentioner, hvad mange af os jo har, men hvor eksekveringen, altså udfoldelsen af de gode intentioner, ikke altid lander præcis, hvor vi måske kunne have drømt om, at de landede. Det synes jeg er vigtigt. Og det var det, der i sin tid fik mig til at skrive den her tekst. Den hedder Helst uden vinger. Helst uden vinger. Og jeg vil sige, at den her sang, den tilbyder empati og et mere empatisk perspektiv ind i en kærlighedsrelation. At vi også kan låne vores kærlige øjne til en, der har brug for det. I et af versene, der synger vi, men husk alt, hvad du gør og du siger, til med det du fortrød, viser du har et menneskeligt ansigt. Og jeg elsker bare mere, når du fejler. Når din væren også sårbarheden spejler. Lad os vælge hjertebroen, når det sejler. Uperfekte, vi to. Her er vi altså to, der er uperfekte, og her er vi to, der tør stå ved, at vi er uperfekte, men får det bedste ud af det, der er, som vi også var inde på i episode 4, var det, hvor det handlede om skyer og skyers bevægelse på himlen. Karen Blixen, hun udtrykte i anden sammenhæng sådan her. Når man fortæller, så sætter man ting sammen, der er gået i stykker. Og når man låner et andet menneskes øjne et øjeblik, så fortælles der også en anden historie, end den, som vi selv evner at fortælle. Og det er noget af det, som
en person kan i et kærlighedsmøde, hvad enten det er en partner, en ægtefælle, et familiemedlem, en nær ven eller veninde, det er, at vi kan stille os til rådighed med vores blik. Og jeg synes, noget af trøsten også ligger i, at vi kan blive ved med at have adgang til de øjne, også når personen ikke længere er her. Jeg siger til mine egne børn, at så længe de lever, er de elsket af mig. Ikke så længe jeg lever, så længe de lever, der lever min kærlighed til dem. De er et udtryk for min kærlighed. De er sat i verden ud fra en intention om at skabe liv og give kærlighed. Og så længe vi hver især har livet, så kan vi forbinde os med at tappe kærlighed fra en elsket anden, fordi den her anden person har levet og har elsket, at kærligheden er blevet givet, og fordi den derfor fortsat lever og er. Helst uden vinger findes som tekst i Det syngende menneske på side 136, og det er også muligt at synge med fra nodearket bagerst. Helst uden vinger, med fejl og farve, bare som du er. Men alligevel går du og drømmer om at være perfekt. Illusionerne holder dig nede. Kunne vi bare pensionere disse normer? Springe hul i utilstrækkelighedens former. Turde tro på, når det blæser eller stormer. Mindre rækker endda. Og I fornemmer nok, det er sådan en lidt mere dansabel melodi, den her. Det er en reggae, faktisk, og Annette er allerede i gang, kan jeg se. Og ved I hvad, det må I faktisk godt. Hvor er mit rasleæg? Ja, hvor er dit rasleæg egentlig? Det burde du da have. Ja. Hvad hedder det? Hvis vi var ude til en fællessangsarrangement, Annette og jeg, så var det her, jeg vil bede folk om at rejse sig op og stå og ligesom groove lidt med på det her og være med. Så det vil jeg faktisk opfordre jer til at gøre nu også. Rejs jer op derhjemme i stuen. Ja. Og der er faktisk sådan en lille intro og en outro, som lyder sådan her. La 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 la. Og her har jeg faktisk været inde over teksten, vil jeg godt indrømme. Ja. Det er mig, der har fundet på den originale tekst. Så lad os tage den som en intro. Den er så nem, så det er bare at synge med. Og så tager vi den alle tre med. Hvor er det godt, jeg har dig til de tekster der. Altså. Ja, jamen, altså nu har jeg jo grinflødt, Christian. Men det er så fint. 1, 2, 3, nej, så vi skal have la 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 først. 2, 3, nu. La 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 la. Så første vers. Helst uden vinger, med fejl og farve, bare som du er. Men alligevel går du og drømmer om at være perfekt. Illusionerne holder dig nede. Kunne vi bare pensionere disse normer? Sprænge hul i utilstrækkelighedens former. Turde tro på, når det blæser eller stormer. Mindre rækker endda. Du synes du burde bevare roen pletfri og pæn. Men husk alt hvad du gør og du siger. Til med det du fortrød viser du har et menneskeligt ansigt. Og jeg elsker bare mere når du fejler. Og når din væren også sårbarheden spejler. Lad os vælge hjertebroen, når det sejler. Uperfekte vi to. Hvis du kunne kigge med mine øjne, ville du se. Du er smukkest, når du ikke ved det. Uden rød og så fri, giv dig hen til dit lejende hjerte. Sammen kan vi bedst bevare perspektivet. Vi gør alle, hvad vi magter.